Du ved det allerede. Mette siger det. Dronningen siger det. Din mor siger det. Bliv hjemme. Host et andet sted end ud i virkeligheden. Nys i dit ærme og hold afstand. Men ved du egentlig, hvorfor det er så vigtigt, at du overholder de her ting? Sådan her ser det ud lige nu i Danmark for smittetilfælde. Som I kan se herover, så starter det altså rimelig langsomt til at starte med, men meget hurtigt så begynder det at accelerere, og der bliver flere og flere smittet. Og det er det, vi virkelig gerne vil undgå. Hvis vi kigger på, hvordan coronavirusen smitter, så er det faktisk rimelig simpelt. Den går fra person til person. Og det kan vi altså se på de her figure. Det gik jo ret hurtigt, fordi alle sammen er jo faktisk smittet. Men selvfølgelig vil der være nogen, som bliver helbredt, inden alle er smittet. Her kan man se, at mens smitten den spreder sig, så er der altså nogen, der kommer sig over sygdommen. Præcis som det vil gøre ude i virkeligheden. Lad os prøve at se, hvordan det vil være, hvis vi opfører os, som vi plejer at gøre. Tager på arbejde, tager i skole, tager til koncerter. Hvis nu vi siger, at det her er en person, der er blevet smittet med corona, men som faktisk føler sig frisk nok til at begå sig, som de plejede at gøre. Så lad os prøve at putte den her person ind blandt en masse raske mennesker. Se, det gik jo faktisk ret hurtigt. Stort set alle blev smittet, før der var nogen, der blev helbredt og kom sig. Og det er derfor, vi ser den her eksponentielle stigning af smittetilfælde. På et tidspunkt vil den her kurve knække, fordi folk vil komme sig og blive helbredt. Men vores sundhedssystem er altså slet ikke gearet nok til at have så mange smittede på én gang. Så det vi vil, det er altså at få sænket hastigheden af smittespredningen. Og dermed få en fladere kurve. Og det kan man gøre ved at tage forskellige metoder i brug. Isolation, karantæne og udgangsforbud, som Italien og Frankrig har gjort det. I Danmark har vi valgt at bruge rigtig meget af det, der hedder social distancering. I bund og grund betyder det bare, at vi laver om på vores hverdag. Vi går ikke på arbejde, vi tager ikke i skole, og vi går ikke ud med vennerne. Med social distancering kan vi bremse spredningen af coronavirus, så vores sundhedssystem det kan følge med. Nu prøver vi at putte den her person ind til en masse raske mennesker, hvor halvdelen holder sig til restriktionerne og ikke bevæger sig rundt. Som I kan se, er der rigtig mange, der nåede at blive helbredt og komme sig over sygdommen, før der var alt for mange, der blev smittet. Så det hjælper altså, at du holder dig hjemme, og at du overholder restriktionerne. Så nej, du skal ikke gå ud og drikke øl med vennerne, og du skal heller ikke invitere dine veninder hjem, bare fordi du har fødselsdag. Bliv nu hjemme.